Hej hej, ja ja, Benny One, velkommen tilbage til mere Gryffier Manhunt Campaign. Skal du fange det? Vi lige nakket Simon og Craig og sådan noget der. Nu skal vi fange Pokémon, ikke? Craig, what's his name? Pokémon, ikke? Jeg har... skal lige stikke mig selv en nål. For dirty stuff. Ah, ja. Jeg elsker, hvordan at på min skærm, ikke? Der smører du ikke ærmet op. Der stikker du bare igennem sådan en 20 cm ærme. Yes. Er der noget shit her, eller hvad? Død ham. Nej. Hey! Yeah! What the fuck, Spanchy? Hey. Skal vi ned i hullet, eller hvad? Lige vent lidt. Hvad er det herovre? Er der noget goodies? Der er noget heroppe, der er steamy. Det må man ikke gå ind i! Benny. Kan man ikke klikke på det eller sådan noget? Jo, så skal du gå ind i det og så trykke E. Så prøver du den. Prøv. Oh, nej. Kære. Jeg kan ikke heale dig. Eller hvis vi skal nakke Craig og Simon igen, ikke, så bliver jeg galt. Så eksploderer jeg. Det kan bare være sådan. Så løber vi bare videre. 100 bare, eller? 100 bossfights, og vi er klar med alle. Hallo, go de gong gong. Åh, hun stikker mig. Så, nu rusher jeg kraftedeme. Fuck nu af. Skal være sådan i med? Så er han valgt. Jeg ved det ikke. Hvorfor fuck kan man heller ikke gemme sit proces? Eller kan man det? Jeg ved det ikke. Ingen det. Jeg har noget idea. Nu gør jeg videre, nu gør jeg kraftedeme videre. Tror det ikke. Jeg skal lige have bindet alt det her. Det skal jeg fandme også. Gør sådan her. 1, 2, 3. Sådan her. Så står der en fucker der. Hun skal bare dø. Hun skal have sådan som en badon. Sådan der. Badon! Ja, whatever. Whatever, nigga. Whatever. Nu går vi videre. Skal vi herind. Og så skal vi drage op og leve tvøje. Og have den gælde mål! What? Det er den vej. Whoopty, whoopty, goody, goody, prada, prada. Lad det være. Ah. Sådan der. Hvad har vi hernede? Jeg ved det ikke. Lort. Jeg prøver lige at gå den vej. Jeg går med dig. Kom med mig. Lige lad ham slå, Smæk ham, mand. Smæk. Han død, mand. 100 død. 100 død. Åh, skud til mig. Der er en syring herovre. Sådan har jeg allerede, så jeg skal ikke have nogen. En syringe. Oh. I already got one. Er du med her? Får du ham? Der er en her. Ja. Jeg tager den altså lige. Kan jeg jo have det? Ja. Det må jeg ikke, fordi jeg allerede har en. Hvad er det for noget? Det er sådan noget bajer. 100 bajer, altså. Ja, jeg er jo betjent. Jeg går kun ind for 1 nål per person. Oh. Der er også en fucker her. En fucker her. Smæk him! Smæk him right in the face! Smæk him! Ja, der er enkelt mål. Så er det ikke Glock, jeg har. Har du Glock? Nej, jeg har det andet. GG. Der er ikke 700 den her gang. Kom. Nej, det ved jeg ikke fanden. Jeg tror, fordi vi har nakket med sådan. Åh, der er Greg. Åh, det er ikke godt. Bare rolig, han er ikke særlig svær. Nej, det er bare, at jeg synes godt, så er fast. Er han en fræk lille en, hva'? Hold da op, kan du ikke bevæge dig, når jeg tager sigte på dig, din fede idiot? Han er en fræk lille en, hva'? Sådan der. Og sådan der. Greg! Det var et godt kamp, så sup min pik. Fuck, det er så godt ud. Fuck! Hvad så? Du har lidt meget efter, synes jeg. Bare, nu er der to af dem. To af hvad? To af hvad? Kom her. Haha! Nå, det er noget, du lige har set, kan jeg se. Jeg kom lige der sidste gang. Lige du trådte frem. Chokkekok, ikke? Hvad så, hvor skal den? What? What? Simon? Simon! No. Jeg tror bare, vi skal skynde os ned i hullet. Au.
prøv lige at forbi mig, så ned i hullet. Jeg skal lige hurtigt, jeg ser ringe mig selv, og så ned i hullet. Er du klar? Nej, jeg er så inde nu. Jeg løber bare ned i hullet. Ned i hullet. Down at the corner. Down on the corner. Det kan være, han hopper han ned, og så bugger. Det håber jeg da ikke, han gør. Så kan vi bare skyde ham, og slå ham. Åh, det var revolverskud. Shotgun shells, der er nu en shotgun. Jeg har, ja. Der er nogle nøgler her. Jeg har ikke plads. Hvad passer nøglerne til? Det er fordi, der lå shotgun shells deromme. Har du taget dem, eller hvad? Nej, det kan det der. Gav dem til mig, der. Nej, har du en valve? Ja. Nå, på den, det har jeg også. Fordi jeg kunne ikke... Jeg tror, når jeg slukker her, ikke? Ja, det er jo nøgler. Så kan vi løbe op ad trappen, op til der, hvor der var steam lige før. Nåååå, ja. Det kan vi løbe her igen. Nøgle. Vi skal have taget nøgle. Jeg smider den her valve der, så tager jeg nøgle. Gør det. Okay. Hvorfor fanden Simon mister liv? Gør han det? Oh, what the fuck? Hvad så? Han kan ikke skyde mig hernede. Han kan ikke skyde sig hernede. Du kan skyde ham, så er det fint nu. Prøv lige at lade ham gå rundt igen. Det er dumt at gå der, jeg tror så kan han skyde. What the fuck? PUSSY! Oh yeah! Fuck, han var bare hardcore shit. Vi gælder ham for Simon, han er hardcore shit. Yes, den slog yes. Op, man. Kom, Benny. Den er fæg, man, fæg. Ude på livets vej. Jeg har bare et enkelt mål, ikke? Jeg finder 100 bajer. Sådan er. Jeg har en nøgle. Jeg har en nøgle. Jeg har mere. Det er lækkert. Det er proces. Hvad nu? Op. Nej, jeg skal ikke fucking nå nu, altså. Hvad sker der her? Ind i politik. Ind og handle. Åh, 100 bare. Ja, jeg dør. Fuck der mange, mand. Det kan jeg sgu da ikke klare, mand. Hvad? Fuck! Hvordan fuck skal man gøre det der? I have no idea, altså. I det meste, så er vi kommet forbi Simon og Greg. Vi kommer forbi Simon og Jesus' onde fætter. Okay, jeg går bare ind i den her butik der med det samme. Kan man ikke komme op, bil? Det kan man ikke. Fuck, man. Oh, help me. Hvad, kan de komme her, eller hvad? Det tror jeg ikke. Hva? Det kunne så godt, men jeg fandt lige noget fedt lige før. Du har ikke sådan en badon? Nej, jeg har ikke. Har du? Nej, jeg har ikke nogen badon. Au! Men så kan du altid højre klik og slå. Ja. Nej, nu hiver jeg den her frem. Nå, du hiver lige den store frem, hva? Den er ordentlig en frem der, hva? Hold da i fest, kan man jolle mig. Som bare ikke skadede en skid. Får du fandme en revolver? Er han død, eller hvad? Hva? Nå. Hør her. Skal der en gang. Vi skal have mælk, og vi skal have sukker. Porno mad, mand. Mads, der er ikke nogen porno. Åh. Åh, der er nogen lige her. Hæng på. Ja. Naked Mads, ja. Åh, med dit liv. Er der ikke noget porno mælk her, hva? Det er dårligt team. Jeg har været benzin her. Det kan vi samle op. You got the gas can. Hva? Hans radio snakker. Hej, Rau. Der ligger våben til dig herude. Hej, Rau. Nå. Hej, Rau. Hvor ligger våben til? Lige her. Lige her. Over ved den der ligner shabab-bil. Den der, hva? Yes. G et eller andet psykopat. Ja. Og det er ikke shabab-bil. Her har vi shabab-bil. Shabab? Inde cry 4 uden shabab. Altså, jeg har noget gaskan. Jeg ved ikke, om jeg skal fylde den på den her. Det vil jeg bare være lidt nede, hvis der er, vi løber forbi noget. Ja, jeg har fuel der, så skal jeg bare lige use. Skal jeg sige... okay, vi har liv nok. Jeg tror, der skal lige en can til. What? Hva? Hvad gjorde de der? Jeg kan godt trykke, ikke? Jeg skal lige have den anden can, så. Der er sådan en til herinde. Ja, lige der. 100 der. 100 med benzin. Hallo? Hvad er det for en lyd? Åh, det er sjovt. Det er tog. Fuck, hvor det fedt. Jeg elsker det her spil. Sådan der, hvad sker der? Hvad sker der? Jus. Det bliver bare sort. Hvad sker der? Det er sort. Åh, det er fedt. Har vi gennemført det nu?
Altså selvom spillet det er det værste pis, ikke? Altså, kan vi godt blive enige om, det er faktisk meget fedt. Det er faktisk meget fedt. Er det færdigt nu, eller? Har vi vundet? Ej, det tror jeg ikke. Manhunt, det var et helt nyt mission, de valgte at lave til standalone, da det var, det blev udgivet. Det startede jo som et mod til Half-Life 1. Men så senere hen som mere og mere populært, det blev kåret som mod of the year. Yeah, now on the... Ind på EDB er det. Okay. Så efter det blev til standalone, så valgte de at lave det her Manhunt her, der skulle være det helt nye co-op-campaign. Åh, oh, yeah. Som what er erstatning for... Skal vi til at altså, skyde ting nu? Sikkert. Åh! Ikke hop. Jeg bliver her. Der er sengevæderen, ja. Jeg vil lade være med at skyde ind til alle, der kravler på bilen. Jeg kan se, at du ikke har det på helt samme måde. Hvad? Nå, ja. Jeg skal nok det. What? Hvad er det? Hvad er det? Den drejede, hold kæft, der lød dum. Hvem kører egentlig bilen? Det ved jeg sgu ikke. Det er mig altså, jeg står her. Du hakker bare i helvede, så ved mig. Mig da? Ja, hvis jeg kigger på dig, så... Det vil sige, at jeg bare ikke hop, fordi så falder du ud over. Bare. Så bevæger han sig. Han død? Hvad fanden kommer der? Hvad er det? Jeg spørger at tænke, hvad han kommer! What the fuck, hvad er det? Pas på at tænke, hvad han kommer! Han kommer, juletræer! Hjælp os! Juletræer! Fucking dø nu bare, altså! Ej, what the fuck, så dør jeg! Vær rolig! Jamen, jeg ser dig! Suck my cock, altså! Hvem skyder, altså? Kan det ikke bare komme juletræ, og så bare plante sådan nogle sækker? Hvem kører den ved siden af, altså? Og... Nå, ja. Det er ham der igen. Mm. Hvem er der kører den anden bil, altså? Hvem kører hvem vores? Hvem kører overhovedet vores? Hvem kører vores? Og hvem, hvorfor kører den med juletræ, altså? Og hvorfor er vi overhovedet egentlig de eneste betjente, der er her? Ej, det kommer der bare. Milliardseng ved. What, mange seng ved, der kommer lige? Åh. Oh. What? Okay. Er vi færdige? Det her, det var nok det dummeste, jeg nogensinde har prøvet at spille. Er vi færdige? Ej, vi lover det. Skal vi ikke snakke om det, doktoren? Kørte vi galt? I så fælde, hvem var det, der kørte galt? Jeg skal da stikke mig selv i den arm nu, altså. Jeg tror så også lige, at hugge min. Okay, vi kørte galt, eller? Hvad nu? De der ansigter. Du ser bare så ligeglad ud. Kom nu, lad os nu bare gå. Give it shit. Så lad os da få det overskud. Ingen skud, altså. Skal vi have noget? Der er en dør. Ingen idé, altså. Så skal vi. Jeg venter på dig. Åh. Oh. Please wait until everyone is ready. And I am. Ja. Ej. Spil 3. Prøv lige at høre, Benny. Ja. Nu har du godt nok ikke spillet campaigner, men der kommer et eller andet løbende, da jeg så en der. Åh! Oh! What the fuck, man? What? Har jeg ikke ja. Jeg har ikke skudt til noget som helst nu. Det er heller næsten ikke. Men nu har du ikke spillet campaign, vel? Nej. I campaign, jeg ved ikke, har du planer om at spille det selv? Jeg har no idea, så jeg ved det ikke. Fordi her, inde i skoven, der kan der altså godt falde ting ned fra træerne. Og... Ej, jeg kan ikke lide hende. Jeg løber. Kommer flere efter os, eller? Oh, døren! Oh, døren! Oh, døren! Åh! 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 Fuck, der er mange efter dig, mand! Der er en til. Der er en squat, se. Killing! Hun har kniv! Hun har kniv! Ah! Jeg synes, jeg spottede et eller andet underligt. Endnu et monster. Ham bagved. Ham der skår stønder. Kan du høre ham? Jeg kan høre et eller andet i hvert fald. Hvis ikke så helt forkert, han havde en bog på hovedet. What? Ja. Okay, skal vi bare løbe igennem, eller hvad skal vi gøre? GG, vi har det med. Der ligger et våben over den anden, over den dør dernede. Prøv at komme. Bare forbi hende der.
Åh, grin! Kom med i byen! Fuck, man! Tilbage igen. Der ligger en gren lige der. En gren? Der ligger gren. Åh, nej, der kommer en til. Hvad fuck skal jeg bruge en gren til? Til at slå med. Åh! Simon! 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 Simon, det kan åh, ikke han skyder mig! Han skyder, jeg dør. Jeg kan ikke nå at jeg kan støtte mig og nakke Simon med en gren, altså. Nakke vise Simon med fucking kæft, mand! Det er sådan, du går og slår med hovedet, duk! Det gælder bare sort. Der står ikke en anden stønder. Der står en lidt med en kasse på hovedet, eller hvad? Det er Facebook! Hvad fanden sker der? Jeg har mistet liv! Så gå væk fra ham! Det er det, han gør. Han bruger telekinese til at skade dig. Åh, jamen jeg har næsten ikke noget liv, altså. Det er simpelthen det, han kan. Det er der, hvor han kommer vi ind her. Så gør vi. Herover. Skal herover. Vi vide hernede? Ned til lyset. Ja, løb, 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 løb. Jeg dør. Jeg kan ikke løbe mere. Ah! Jeg dør. Vi skal hernede. Oh! What? Jeg døde? Og så kommer du videre. Det var fordi, jeg løb videre. Så klarede vi den. Got the switchblade. Jeg får en kniv. Jeg har kniv! Jeg har kniv! Party! Der ligger noget rifle af det, må du hellere tage, fordi det er bedre. Der ligger en nål her, den kan jeg tage. Der ligger en nål. Jeg er bedre til at dø og sådan noget, du ved, ikke? Så tager jeg bare her. Jeg er igennem her. Ser det sådan ud? Hvorfor kan jeg ikke smadre det? Ja. Fordi man skal have kniv! Du skal bruge kniv! Man skal have kniv! Jeg har kniv! Går du ud for jeg var ikke Facebook-monster her. Det var helt vildt tændt. Han bruger telekinese til at skade dig, derfor du bare skal løbe væk fra ham. Ja. Jeg vil skyde ham. Oh. Du er da fuck af. Fuck dog af, mand! Fuck, mand. Kniv! Ej, igen? What? Altså, hvor mange har skulle lage ham? Hvor er du blevet af? Jeg er lige her. Og den har jeg ikke skudt til. Altså, der er et hul her, hvis det er. Hvor er han? Godt spørgsmål. Ej, den lå ikke. Ah! Var han dernede, eller hvad? Nej. Der var andre monstre! Jeg har kun en kniv. Er der kun den ene der, eller hvad? Nu så han tager min sorte. What the fuck, altså? Okay, jeg prøver at revive det nu. Fuck, man. Kommer Simon med en shotgun? Garanteret. Jeg har bare kun en kniv. Altså, rimelig effektiv. Altså, du kan jo tage deres pistoler, for fanden. Hvad så? Nå, okay, jeg tror lige. Ej! Der er ikke både Simon og en motorsavs-dude, vel? Kan du være en motorsavs-dude? Ja. Det kan jeg nemlig ikke. Ej! Jeg synes, jeg ser et andet der. Det gør jeg! Fik du den? Hvad? Hvor er Simon, altså? Åh, oh, fuck, hvor jeg skal bruge liv. Jeg skal sikkert være dernede af. Jeg lægger magasin her. Jeg har en kanyl, hvis det er. Til hvad? Lige der, jeg tror det er Glock. Ej, Facebook! Og vi har to! Skal vi gå videre? Væk med dem, du. Glat da. Glat. Simon! Simon! Tilbage. Nej, kom bare. Jeg skal lade. Det skal jeg også. Jeg tager kniv. Beep. Jeg dør. What? Oh. What? Jeg døde ellers. Jeg skal stikke mig selv. Jeg stikker mig selv. Jeg stikker selv i armen, mand. Stikker selv i armen. Hvad er det for et switch? Jeg har trykket på den. Hvad gjorde den? Tændt lyset. Tror jeg. Ej, det er ikke. Det er tændt lys. TV! Åh, oh, det er der nøgen, det der. Hvad laver de? Hvad snakker du om? Hvad laver de med ham der? De skulle da gerne med at bage ham eller et eller andet, altså. De gerne med at bage ham. De ruller ham, og så putter de ham i ovnen. Yes! Har du ikke bagt før? Kan vi komme ind It's der? It's not going to work. Så er sikkert, at vi skal. Vi er nødt til at løbe tilbage nu. Men vi løber tilbage, ikke? Ja. Så
Så skal vi til at stoppe her. Jeg er Benny One sammen med fisken, og vi ses meget snart. Husk at like. Husk, at der er description ned til fisken, og ses meget snart. Yeah. Bootie boot. Kniep.